Det kunne det sgu. Kommer du snart op dernede fra, eller hvad nu? Ja, det gør jeg. Nu begynder det at være sådan lidt småstenerne at sidde her. Der er også fordi, der er ingen bevægelse dernede, vel? Man kan ikke, det er ikke så skide godt et sted. Skud! Er du helt væk, eller hvad, mand? Jeg filmer dig. Du er helt brændt af oven i hjernen, mand. Det er du lidt tosset. Du kan se det, mand, der sidder sådan en skovskider. Så begynder der at gå. Okay, mit hjerte sidder helt oppe i halsen, mand. Ej, kæft, det er sjovt, det der. Nå, giv mig noget at drikke, din bøsse, mand. Ej, hvor sindssygt, hvor er det sjovt.